Hej derude, her kommer en lille hilsen fra Alkolås.dk. Vi er ved at binde sløjfe på 2025, som har været et utroligt spændende år. Det er året, hvor vi har kørt fuld skrald med vores nye navn og vores nye logo. Ja, det har været godt. Vi sætter stor pris på jeres fleksibilitet angående monteringstider, og vi har faktisk vundet kunder, fordi at de har været hurtige og vil montere alkolås for os. Ja. Så arbejder vi herindefra benhårdt sammen med Sverige på at videreudvikle og forbedre den her Dignita alkolås, så vi til sidst står med verdens bedste alkolås. Mange af jer har været lidt med ind over det og kommet med mange gode indspark og eksempler fra hverdagen, som vi har kunne bruge til udviklingen. Derudover så kigger vi også ind i et ret spændende fremtid. DTU har lavet en evaluering af alkolåsordningen for Færdselsstyrelsen, som egentlig roser det her koncept. Og kunderne har tilbagegivet, at de har været glade for at køre med alkolås. De synes, at det har fungeret godt. Og det er jo en kæmpe tak til ikke mindst jer. Det viser også, at alkolåsordningen har haft nogle rigtig gavnlige effekter samfundsmæssigt, både økonomisk i forhold til at nedbringe chancen for, at man bliver taget for spirituskørsel flere gange, med helt op til 4-6 gange, hvis man har kørt med alkolås frem for, hvis man ikke har den. Så det er i hvert fald nogle tal, der viser, at alkolåsordningen i hvert fald har sin rigtighed her i landet, og nok også vil være der i mange år nu. Så det er vi glade for. Ja. Vi vil sige tak for indsatsen her i 2025, og vi glæder os til et mega godt samarbejde i 2026. Glædelig jul og godt nytår.